Velkommen til lørdag aftens sidste film. Ja. Og en film, der om noget losser dette års Halloween-aften i en helt anden dimension. Det er en film, som jeg, endnu en af de film, jeg glæder mig sindssygt meget til, at I kunne komme til at se. Det er indbegrebet af heavy. Det er indbegrebet af splatter. Det er indbegrebet af horror. En måde, man kan beskrive den på, det er, det her, det er Evil Heavy Metal Dead. Yeah! Jeg begynder at growle lige om lidt. Jeg kan mærke, det kommer. Den er fra New Zealand, og det er meget, meget tydeligt, at ham, der har lavet den, han har en meget, meget stor kærlighed til det tidlige Peter Jackson, til det tidlige Sam Raimi, og til praktiske effekter. Der er nogle fantastisk dejlige effekter med den her film. Jeg aner ikke, hvor mange liter blod der er med i. Der er rigtig mange. Og det er en hyldest både til horror, det er en hyldest til heavy, det er en hyldest til alt det, der er fantastisk, og så er det sindssygt underholdende med et meget kærligt, men også et meget stort glimt i øjet, og det er pisse sjovt. Og det bliver en fest, og jeg kommer også til at sidde og se den igen sammen med jer, og det glæder jeg mig lige så meget til, som da jeg så den første gang. Så rigtig god fornøjelse med Bethgasm! Yeah!